Vær velkommen herrens år, og velkommen herhid. Hejsa. Sneen er lige faldet, og lige om et øjeblik, så er det første søndag i advent. Kom og vær med til at fejre kirkens nytår. Første søndag i advent, hvor vi kan høre om, hvad vi kan bruge adventstiden til som juleforberedelse. Måske tænke lidt over, hvad julen egentlig fortæller os. Der er mulighed for at komme i Vester Skerning Kirke kl. 10, og så er der også mulighed for at komme efter juletræstændingen i Ulbølle Kirke kl. 17, hvor vi holder advents familiegudstjeneste. Hej hej.